Hvordan bliver det brugt på uddannelsen? Det bliver brugt i undervisningsmateriale, altså de sidder og analyserer, hvad kold kan, altså. Og bruger alle de bedaver, vi bruger derinde, og analyserer, hvad der skete, og hvorfor investerede de ikke, og hvorfor investerede de. Så det er faktisk det, jeg synes, der er mest opmærksomt. Ungdommen får noget ud af det. Ja, altså, nu står jeg. Jeg er ved at være en gammel mand. Middelalderen mand næsten. Så min vigtigste opgave nu, det er at stå op og forsøge at gøre Danmark en lille bitte bedre at være på.